Jeg kan godt se, hvad du siger. Lyden fra en løs fældkapsel kan også høres på videoen. Så nu har jeg optaget min bus under en tomkørselstur, og under lidt hårde accelerationer forsøgt at fremprovokere lyden noget højere og noget hurtigere. Som I kan høre her, så er det altså elmotoren ned fra bagakslen, og lyden er markant højere nede bag bussen, sjovt nok, fordi det er der den trækkende aksel, den er placeret.